Det første, man skal gøre, er at tegne et stort kvadrat. Inden det tegner man et mindre kvadrat, der går ud til det store kvadrats sider, sådan så det skaber 4 lige store retvinklede trekanter. Men før vi går i gang, skal vi lige navngive siderne i vores flotte tegning. Og lad os starte med trekanterne. Og ligesom øvelsen er siderne selvfølgelig A og B. Og det gælder selvfølgelig også for de andre trekanter, da de er fuldstændig ens. Og nu vil vi faktisk se noget sjovt. Trekanternes sider A og B er fuldstændig det samme som det store kvadrats sider, som netop også har siderne A plus B. Men lad os vende tilbage til navngivningen af vores flotte tegning, og lad os se nærmere på det lille kvadrat. Og rigtig gættet, siden i vores lille kvadrat skal selvfølgelig have siderne C. Og nu kan vi se noget interessant, nemlig alle trekanternes hypotenuse har længden C. Altså deler alle trekanternes side med det lille kvadrat. Så nu vil jeg altså styr på alle siderne i vores flotte tegning. Så lad os straks gå i gang med at se på arealet af vores flotte tegning. Og der er vi jo i topform, for der har vi jo lavet vores tre øvelser. Og dem skal vi nemlig bruge her. Og nu begynder det at lugte en lille smule af Pythagoras. For som vi jo kan se på vores flotte tegning, så er arealet af det store kvadrat nemlig lige med arealet af det lille kvadrat plus arealet af vores 4 retvinklede trekanter. Og så får vi altså ligningen A plus BN er lige med CN plus 2AB. Og nu nærmer vi os, fordi den her ligning, at vi skal finde beviset, at AN plus BN er lige med CN. Men som du så, gælder den her ligning for hele kvadratet. Så vi skal altså zoome ind på siderne A, B og C, og det gør den altså ved at reducere udtrykket. Som du så tidligere i videoen, så A plus BN det samme som A plus B gange med A plus B. Og så skal vi bare gange de to parenteser ind i hinanden. Vi siger altså A gange med A. Det giver som bekendt AN plus B gange med B, som sjovt nok BN. Så mangler vi bare plus A gange med B. Sagt på en anden måde, vi trækker 2AB fra den ene side på begge sider, så den fjerner vi bare. Sagt på en anden måde, vi trækker 2AB fra den ene side, så skal vi altså også trække 2AB fra den anden side. Og så, mine damer og herrer,